Det her det er sådan min første video, jeg laver sådan nogensinde. Og for dem, som læser min blog, der har jeg allerede sådan afsløret, hvad der skal være i den her video. Fordi at den anden dag, der afslørede på min blog, at jeg havde bestilt goodiebox abonnement. Og i dag, der har jeg modtaget min goodiebox. Så det bliver bare en goodiebox video, hvor jeg ligesom pakker den ud og viser, hvad der er i den. Jeg har fået den i dag, så har jeg kun lige kigget på den. Jeg har ikke prøvet nogle af produkterne, så jeg kan ikke rigtig fortælle, om de er gode eller dårlige. Så jeg synes egentlig bare, at vi skal gå i gang. Når jeg får jeres goodiebox, så ligger den nok normalt sådan i sådan en hvid papkasse for Post Danmark af, som er rigtig grim. Men når jeg tager den ud af den, så ligger den i sådan en sort boks her. Den er ret fin. Den bliver bare ret hurtigt sådan beskidt, kan jeg se. Og så er der GV for goodiebox, og den ser bare sådan her ud. Så åbner man den sådan her. Og det første man ser, når man åbner den, det er sådan en seddel, hvor der faktisk står en hel masse, en virkelig lang tekst, som jeg faktisk ikke engang har, sådan, har læst endnu. Og på den anden side, der står der alle de ting, der er i goodieboxen. Og hvad de har kostet og sådan nogle normale priser og sådan noget. Når man så fjerner den, så har jeg jo så åbnet den en gang, så det her papir er gået lidt stykker. Så er der sådan noget papir og et klistermærke. Når man så åbner den, så ligger alle produkterne herinde. Det første jeg har fået, det er en Color Book fra Kevin Murphy. Og jeg vidste faktisk ikke, at man kunne få sådan en. Jeg vidste overhovedet ikke, hvad der var. Jeg kiggede mange gange på den, før jeg sådan fandt ud af, hvad det faktisk egentlig var. Det er sådan en lille lyserød boks. Og når man så tager den ud, så kan man skrue det her af. Og så er den sådan helt lyserød. Og yes. Og så er der et kog fra Kevin Murphy i. Og det er faktisk sådan en til at farve sit hår. Ligesom det er vildt meget på mode lige for tiden at have farve i spidserne af ens hår. Jeg kunne godt nok aldrig finde på lige at farve mine spidser pink. Så jeg tror ikke rigtig, at jeg får den brugt. Men det er helt vildt meget inde lige for tiden, og der er rigtig mange, der gør det. Og det er jo også fordi Kylie Jenner, hun blandt andet har grønt hår. Så det er en meget sådan frisk ting at have om sommeren, at man har et eller andet spil i sit hår. Og jeg tror også, det er derfor, den er med i den her måneds goodiebox. Og jeg tror også, det er derfor, den er med i den her måneds goodiebox. Den skulle egentlig være ret let sådan at bruge, men jeg tror ikke, at jeg nogensinde tør at putte noget pink i mit hår. Jeg er glad for mit hår, så jeg tør ikke at farve mit hår pink. Så det er en sjov ting, men jeg tror bare, at jeg giver den videre. Det næste, jeg har fået, det er den her Garnier. Make-up remover. Og det er til alting. Den er sådan lyserød. Meget sød lyserød. Der er sådan ret meget lys. I kan godt se den. Og altså, sidst jeg købte den her make-up fjerner, så var den faktisk med det lilla i låg. Og det er til vandfast make-up, så vidt jeg husker. Det her det er til sensitive skin, så det er jo helt klart om sommeren, når man får tør hud, så er den virkelig god. Skulle den være. Jeg har aldrig prøvet den faktisk, men den anden med lilla i låg, den er i hvert fald rigtig god, og den har jeg i hvert fald brugt. Så nu vil vi se, om den her er lige så god. Det næste der er, det er sådan en sød lille body shower for Palmolive, og det er bare sådan en shower scrub, og så dufter den bare sådan helt vildt meget tyggegummi. Altså virkelig meget tyggegummi. Sådan sødt tyggegummi. Ja, den dufter meget godt. Jeg kan godt lide sådan noget shower scrub, når jeg er bad. Jeg var ikke altid købe det, fordi jeg synes, det er lidt dyrt altid. Men ja. Så den, jeg tror hurtigt, man får brugt sådan en, hvis man skal have den på hele kroppen. Der er jo ikke så meget i. Men det er jo også bare sådan en special size. Den dufter helt vildt meget tyggegummi. Så man dufter sikkert sådan helt vildt frisk og
og sødt, når man har brugt den i badet. Den næste ting, der er i min goodiebox, det er Instant Glow Sunspray fra, jeg ved virkelig ikke, hvordan man udtaler det der mærke. Der er sikkert rigtig mange, der kender det, hvis at de selv for eksempel også bruger deres almindelige spray til en andre produkter for det her mærke. Det her, den har 15 i solfaktor, så man kan faktisk, den beskytter mod solen, og så skulle den bare give sådan noget glow, når man lå ude i solen. Min kæreste prøvede lige at sprøjte noget på sin arm, og det virkede sådan ret hurtigt, og fik ham til at være sådan ret fin og skinnende. Nu ved jeg ikke, hvor meget jeg skal være ude, fordi fra næste uge af, der skal jeg arbejde virkelig meget, så det er nok ikke sikkert, at jeg kan nyde solen sådan vildt meget. Og jeg ved faktisk overhovedet ikke, hvor lang tid sådan noget det kan holde sig. Men ja, den skal nok blive brugt. Hvis ikke jeg gør det, så gør min kæreste nok. Og så er der 2 ting tilbage. Den ene ting, det er den her lille bitte, den er jo ikke lille bitte, det er en normal størrelse for en læbepomade, kan man sige. 97% organic og 100% neutral, står der. Der er nogle forskellige, det skulle dufte nogle forskellige bær. Jeg synes, den dufter sådan lidt mærkeligt. Først så dufter den sådan meget godt, men bagefter så lugter den sådan lidt. Jeg ved det ikke. Jeg har prøvet den. Den er ret god. Jeg kan godt lide læbepomade, men det er også fordi, jeg får virkelig, virkelig tørre læber. Jeg tror ikke, der er noget sådan specielt ved den, udover den totalt organic og neutral og sådan noget. Inden parfumer og parabener og så videre. Så det er nok super godt. Den hedder Super Fruits. Jeg kan bare slet ikke sætte den. Ja, og den sidste ting, der er, det er sådan en. Den hedder Be Blushes, tror jeg. Og det er for, jeg ved ikke om det hedder Tease, eller det hedder Trendy Cosmetic. Jeg ved ikke lige, hvad for en mærke det er. Jeg troede faktisk først, at det var sådan, altså det er jo en blush, men den er jo sådan nok mere til sådan en highlight, fordi den er ret, hvis jeg kunne få den ud af den her kasse, så sådan her ud, sådan ret flot, lille indpakning, eller bøtte, og så er den sådan en guldfarve. Altså, jeg tror ikke, jeg sådan vil bruge den som, jeg kunne lige se, at jeg havde en øjenløb på min næse. Jeg tror ikke, at jeg vil bruge den som blush. Men det er selvfølgelig, hvis man godt kan lide sine kinder i en farve. Hvilket jeg også godt kan. Men jeg bruger nok bare sådan mørkere brun til lige at få markeret min kindben op. Så hvis jeg skulle bruge den, så ville det være herop til lige sådan at highlight det øverste. Og ellers så tror jeg faktisk, at jeg vil bruge den som en øjenskygge. Den er ret fin. Sådan guld. Jeg tror ikke rigtig, sådan kan fornemme sådan helt, hvad farve den egentlig er. Men den er ret flot guld, lys guld. Og så er den jo en meget sød lille pakke. Så den skal jeg nok få brugt på en eller anden måde. Og hvis den så ikke rigtig lige passer til mig, så vil min mor sikkert gerne overtage den. Det gør hun tit, når jeg får øjenskygger, og jeg sådan tænker, nej, dem kan jeg ikke lide, også omvendt, så får hun den. Og hvis der er noget, hun sådan synes, det er nok mest sådan neutrale farver, sådan meget stille og roligt, hun godt kan lide, hvor jeg godt kan tage sådan lidt heftigere makeup på mine øjenvipper, øjenlåg, og det kan hun ikke, så der bytter vi altid lidt. Men det var faktisk, min læbepomade, den røg lige på gulvet, og det var faktisk ikke den for snaten er der. Okay. Den er her. Så jeg har fået 6 ting. Og jeg kan faktisk ikke huske, hvad der stod inde på hjemmesiden. Men jeg mener, at der stod 4, 5, 6 ting. Jeg ved det faktisk ikke. Men jeg har fået 6 ting i dag. Og det eneste, jeg sådan kan se,
der er i en anden størrelse, end hvad man sådan nok vil købe normalt. Det er den her shower scrub, fordi hvis man endelig bruger shower scrub, så tror jeg aldrig, man vil købe sådan en lille en. Det er nok alt for dyrt. Men de andre, de er i normale størrelser. Og jeg er sådan faktisk egentlig ret tilfreds med den her goodiebox, selvom at jeg aldrig kunne finde på at bruge den her i mit eget hår. Jeg kunne måske prøve det i nogle af mine veninders, hvis de ville prøve det. Men jeg kunne aldrig selv finde på at gøre det. Nej, det kunne jeg bare ikke. Der er rigtig mange, der sådan har sagt, at de til tider er blevet sådan skuffet over goodiebox, fordi man får selvfølgelig altid noget, man nok ikke sådan rigtig kan bruge, fordi det bare ikke passer til en. Som den her passer overhovedet ikke til mig. Jeg tror aldrig nogensinde, jeg kunne finde på at farve mit hår pink. Eller det ved jeg, det kunne jeg ikke. Jeg kunne ikke finde på at farve mine spidser pink. Og jeg ved ikke hvorfor, det kunne være meget sjovt at prøve, men jeg tror bare ikke, jeg kunne finde på det. Jeg tror, der er bare for femset med mit hår. Det er bare. Og de andre ting, de er ret fine, og det er helt klart noget, jeg skal prøve. Især den her makeup remover. Jeg mangler ikke rigtig noget makeup fjerner lige nu, men man kan altid bruge makeup fjerner. Det er ikke noget problem. Så kan man bare bruge den, når den bøtte jeg er i gang med. Færdig. Den her er måske lidt lækre og lidt dyrere end den jeg har. Den er fra Kvickly til, jeg ved faktisk ikke hvad den koster. Det er sådan noget uden parfume og parabener, som min mor købt. Men den virker meget godt. Men jeg kan jo sagtens bruge den her lidt. Jeg tror den er lidt lækre at bruge end den jeg bruger nu. Hvis jeg endelig skulle få brugt den her, så var det hvis jeg skulle udenfor, og jeg havde for eksempel kjole på, eller nederdel, eller shorts på, og så jeg lige tog noget på mine ben og mine arme, bare lige for at get some glow. Men jeg tror ikke, jeg ville tænke over det, hvis jeg endelig skulle ned til stranden. Men det tror jeg heller ikke, jeg skal. Jeg tror ikke, jeg når at komme ned til stranden mere i år. Det er sådan, I kan se den der hvide plet, det er fordi min kæreste har prøvet noget af det. Det er ligesom en solcreme, når man sprøjter på. Det er sådan helt hvidt, og så tør man det bare ud. Og det dufter helt fantastisk. Jeg tror måske, at alle produkter for det her mærke dufter ens. Jeg ved det ikke. Jeg har aldrig købt noget for det her mærke. Jeg har altid bare brugt den solcreme, min mor købt. Og så har jeg haft en sololie. Det er det, jeg har aldrig sådan gået helt vildt meget op i det. Men det dufter helt vildt lækkert. Så det er også meget lækkert. Det var sådan set alt, hvad jeg havde og ville fortælle jer og ville vise jer. Og jeg håber helt vildt meget, at I nød at følge med. Og hvis der er noget, I synes, I skulle gøre bedre, eller I vil have, at jeg laver en anden video, eller hvad I nu kan komme på, så kan I skrive det ned i kommentaren. Og så må I gerne følge mig på min Instagram, den kommer til at stå lige her. Og I må også gerne gå ind og læse min blog. Linket kommer også til at være nede i beskrivelsesboksen. Men det kommer også til at stå lige her på skærmen. Jeg har brugt hele dagen i Lejland i dag, så jeg er sådan mega træt, og jeg faldt i søvn klokken, jeg ved ikke engang hvad klokken var, 7 om aftenen tror jeg. Og så vågnede jeg her klokken 9-10 stykker, så det var ikke så smart. Men jeg er stadigvæk sommerferie lige nu, og jeg var virkelig helt smadret. Der skal nok komme et indlæg på bloggen og nogle billeder, men jeg har været i Lejland med mine 2 fætre, og så en af deres venner, fordi de skal på ferie i morgen, så jeg skulle lige nå at se dem, før de skulle afsted. Men vi var der fra klokken 10 til klokken 4, og det er virkelig, virkelig mange timer at være frisk i hovedet og være med hele tiden. Så, men det var hyggeligt, og det var dejligt at se dem, og nu tror jeg vil gå ind til min kæreste, og så tror jeg måske, vi skal i seng igen. Jeg er rimelig frisk lige nu, så jeg tror slet ikke, jeg kan sove. Men man kan håbe, jeg kan prøve. Og ellers så må jeg bare have en rigtig, rigtig god dag alle sammen. Hej hej!